Velkommen til. Du har måske prøvet før at vågne om morgenen, og så slet ikke kunne bevæge dit hoved, fordi det bare gør så ondt, når du drejer det. Du har formentlig fået det, der hedder et hold i nakken, og det er rigtig almindeligt i Danmark, hvor det sker typisk 1-2 gange om året. Selvom et hold i nakken ofte går af sig selv inden for en uge, så kan du ved hjælp af øvelser få det til at gå en lille smule hurtigere. I den her video får du en nem øvelse, du kan lave derhjemme, til hvis du har fået et hold i nakken, som burde kunne hjælpe dig hurtigere i retning af at komme tilbage. Til denne øvelse skal du stå op ad en væg. Det du skal gøre er, at du løfter din ene arm så langt op til væggen, mens du drejer dit hoved samtidig til samme side. Det gør du så skiftevis højre og venstre, så du hele tiden bøjer din albue og din arm op til væggen, mens du drejer dit hoved så meget som du overhovedet kan. Selve øvelsen må godt gøre en lille smule ondt, bare du kan mærke, at det ikke er skarpe smerter. Tusind tak, fordi du så med. Og husk på, at du ved at følge vores YouTube-kanal kan få alle de nyeste videoer direkte i dit nyhedsfeed. Derudover kan du følge os på Facebook og Instagram, hvor du kan følge med i rigtig mange spændende artikler og nyheder vedrørende smerter.